Hej, jeg hedder Niklas, og velkommen til Droneværkstedet.dk. I dag skal vi kigge på, hvordan du formater dit SD-kart. Det vil sige, at du fjerner alle de filer, eksempel billeder, videoer, der ligger på dit SD-kart. Eksempel hvis der står fuld, hvis du har for mange filer på dit SD-kart. Vi kan starte med at tænde kameraet. Og nu kan vi så se, at den er inde i videomode. Det du så gør, det er, at du trykker på den store runde her, hvor du slukker og tænder kameraet en gang, indtil du kommer hen på sådan et værktøj. Det viser settings. Så trykker du på den røde heroppe. Når du har sådan der, så har du valgt det. Det næste du så gør, det er, at du går herhen, trykker, indtil du finder en skraldespand. Sådan der. Og så trykker du heroppe på den røde igen. Så kommer du ind i skraldespanden. Så står der øverst channel, der står last, og der står all-format. Så går du ned til all-format og trykker på den røde igen. Og trykker du den der, så kommer ned til yes, og den røde igen. Og så formater den stikkortet. Så kan du trykke her, og exit. Nu har du formatet dit SD-kart, og alle dine filer er væk. Du er klar til at optage flere videoer. Hej.